den smager sindssygt godt. Den er sådan chokolade. Altså ligesom sådan en sandkage, ikke? Altså sådan en vanvittig god. Godt, Rosa. Jeg kommer ikke. Og den kommer lige om lidt. Jeg kan ligesom mærke det lidt. Mhm. Det kommer sådan en. Ja. Og det er nemlig en rigtig god idé, du bliver, når så vender opmærksomheden helt ind i din krop. Lige så snart du mærker den, så lige er ved at være på vej. Lige så er du klar, når den kommer. Godt. Hvis du kan forestille dig, at det ligesom tager fat i barnet og hjælper dig, fører det nedad med din vejrtrækning. Så du viser barnet, hvordan hun skal gøre. Godt. Jeg kan godt forstå dem, der får epiduralblokade. Hvis de ikke ved, hvordan man skal trække. Nå, ja, men det er jo rigtigt, fordi de ligger bare og holder vejret, altså så bliver de helt spændt i hele kroppen. Sindssygt ondt. Ja. Så ligger de ned ligesom fuldstændig sådan, så gør det 20 gange mere ondt, og der sker ingenting. Hvorfor kan jeg ikke holde ud? Kan du holde det ud? Ja. Godt. Så jeg ser frem til den næste week. Må jeg sige. Sådan skal det jo ellers helst være. Så, hvis du nu tænker på, at den næste week den får dig til at komme endnu nærmere ved fødslen, så, eller du er i fødslen, men endnu nærmere på, at du får en lille baby, så er det måske lidt spændende alligevel. Ja. Den er jo lidt omvendt af sådan, som jeg tænker. Jeg tænker, der skal rigtig meget, hvad kan man sige, der skal gives rigtig meget efter. Der skal ligesom rigtig lidt modstand på, for at det er godt nok, ikke? Altså det er sådan, hvordan man tænker, ikke? Brug ved ligesom til at... Ja, men hvad kan man sige, hvis man slår rigtig hårdt på noget, som er meget blødt, jamen, så sker der helt vildt meget. Altså man behøver ikke at slå på noget så hårdt på noget, der er blødt, vel? Så det vil sige, at hvis du har en V, som sådan er moderat, og du åbner rigtig meget, så giver det den samme effekt, som hvis du har en meget kraftig V, og du ikke åbner så meget, ikke? Så det er ligesom, hvor man skal sætte ind, ikke? Og det, jeg synes, det er bedst at give efter og åbne op og give plads, så behøver man slet ikke så kraftigt ved. Godt, Rosa. Så når du giver efter og åbner op, og lader barnet klue nedad, og så læg mærke til, hvordan hun drejer hovedet lidt. Nu kommer længere ned i bækkenet. Og hjælp hende i det. I pladsen der, hvor hun har brug for det. Og være opmærksom på, hvor det er, hun har brug for plads.
Det er sådan, det går mere naturligt, ikke? Det betyder meget. Det har også taget lang tid, det fik jeg det ret. Fik jeg det klokken 5. Ganske lidt, men det er Så fint. Og så holdt det lidt op. Der klokken. Ja, men mens de andre overhovedet ikke kom ud af døren, og jeg gerne ville sove. Holdt det lidt op, og så startede det igen, da jeg lagde mig ned og sov. Ikke sov. Ja, sådan er det jo tit. Men jeg er ikke så træt. Nå, men du kan da også bare sove nu. Det kan du godt. Du kan ligge og sove mellem pigerne, ikke? Det kan du faktisk godt. Det er meget hyggeligt at ligge her og sove sammen med sin lille baby og sin store baby. Det er fint. Men han bliver helt kold. Så sød, mand. Jeg tror vist nok, jeg skal skifte biler. Ja, den lugter godt nok af tis. Det er fandme ikke rigtig gider at lægge sådan, at den tager lidt luft af det. Nu bevæger hun sig lidt. Det er godt. Men det kan være, at jeg skal fotografere den i går. Hvis du vil sige noget som helst. Så behøver jeg jo ikke, du er så dygtig. Jeg vil godt høre, hvordan den synes. Okay. Prøv at trække vejret sådan Okay. der. Okay. Og så tænke, at jeg Okay, at baby kommer lidt ned.